Det du har lige ved siden af, det bliver købt af en investor også. Det er næsten helt sikkert. Det bliver købt som en park. Tropisk, ikke? Ja, der er kun to. Der er kun to lige nu. Kender du Alhambra i Puerto Banús? Hvad? Kender du Alhambra i Puerto Banús? Det er samme farve. Og sådan en samme slags have og sådan noget. Det ligger lige ved BME-forhandleren dernede. Så kan du køre ind her og holde biler her også med den her. Det her, det er også med til det. Ja. Det er faktisk et villa-kvarter. Der er ikke så mange af den slags huse her. Så er det stille og roligt, ikke? Det er fint. Det er ligesom en lejlighed.